EasyFix er en justerbar bærende søjle, som sparer dig både tid og penge på dit byggeri, uanset om du bygger professionelt eller bygger til dig selv. Dette er den første justerbare bærende søjle i Europa, og den er udviklet til at lette dit arbejde, uanset hvilke behov dit byggeprojekt har til bærende konstruktioner. Alle kan let justere højden på en EasyFix bærende søjle, og du behøver derfor hverken på forhånd at kende de helt præcise mål, eller få hjælp fra smeden for at tilpasse søjlerne til dine behov. Det er let at skifte til EasyFix fra almindelige bærende søjler, da det har gjort det meget nemmere i forhold til indbygningen og med opmålingen og arbejdsgangen og arbejdstiden, da vi ikke har haft behov for at vente på produktionstid og galvanisering. EasyFix har ingen leveringstid og er så let at montere, at du kan komme i gang med det samme. Hver søjle er CE-godkendt og kan bære op til 13,6 ton afhængig af model og kan anvendes til både limtræ, stålbjælker, som indmurede søjler, til parcelhuse, carporte og meget mere.